Vi har besøg af de hemmelige fredagsgæster. Christian har inviteret et aarhusiansk band, som du måske ikke umiddelbart kender. De hedder Li Diné, men de hitter stort i Mellemøsten og har blandt andet lavet den her sang. Og den har I lavet sammen med, hvad var det, du sagde, Mellemøstens svar på Shakira. Hvad hedder hun? Dashni? Dashni. Hvordan kom den aftale i stand? Altså, det svarer jo til at ringe til Beyoncé eller ja, Shakira, ikke? Og hvad er du med på vores sang? Hvordan fik I den aftale hjem? Uha, jamen det var faktisk bare fra pladskab til pladskab, og så lige pludselig interesse, og så sendte vi track derned, og så var hun helt op at køre, og så ringede hun til os, og så fløj vi til Holland og lavede indspilning, og så skete det bare. Altså, det er jo rimelig godt at læne sig op af så stor en stjerne. Ja, det er det. Ja. Så, og I udvider markedet dernede. Det gør vi. I fortalte, at I skulle til pladeselskabsmøde i Tyskland om at bryde helt igennem i Tyrkiet, eller? Lige når vi er færdige her, så kører vi til Hamburg, hvor vi har et Sony, eller et møde med Sony BMG i Tyrkiet. Så det bliver meget, meget spændende. Fedt. Så håber vi, at de synes, vi er seje, og de er klar på at arbejde med os. Det var sindssygt. Men hvad med Danmark? Er det noget, I kunne finde på at slå et kæmpe slag for at slå igennem herop? Ja, vi er jo startet op med... Det er derfor, vi er herinde i dag. Ja. Og I skal på... Go FM, det var nævnt på det her. Selvfølgelig. Ja, det skulle Aarhus for fanden. I udgiver en plade til februar. Ja. Ja. Skal I ud og spille en masse koncerter også? Helt klart. Ja. Jo mere vi kan komme ud, jo bedre. Mm. Så vi skal tilvende os til Michael Learns The Rock, de tager Fjernøsten, så tager I Mellemøsten. Og der, Aarhus, Europa og hele verden. Fuldstændig. Det er det, vi skal på landkortet. Ja. Prøv at høre, vi er lige nødt til, fordi det er jo konceptet med den hemmelige fredagsgæst, og i dag de hemmelige fredagsgæster, vi lige runder af med ugens store begivenheder. Og jeg kan jo ikke lade være med, nu når jeg har 3 kurder på besøg, og jeg kommer til at tænke på ham her, aarhusianske digter, der har været utrolig meget snak om, Yahya Hassan, som har udgivet den her digtsamling, og skaber noget røre, især i det muslimske miljø. Det er så ikke helt det samme som det kurdiske miljø. Men har I fulgt lidt med i den sag? Ja, en smule. Mest omkring, hvad skal man sige, polemikken, altså der aftermath. Ikke så meget selve, hvad skal man sige, essensen af det, hans digte og lidt af hvert. Men jeg kan godt, hvad skal man sige, den måde, der har skabt røre imellem folk på, har man set. Hvad siger, altså, der har jo været, jeg ved ikke, om jeg har set nogle brudstykker af nogle af de digte, han har lavet. Altså, han giver jo... sådanne, altså de får jo virkelig tur, det muslimske miljø. Så, kan I ikke genkendende til noget af det, der foregår i det miljø? Altså nu er det så med, at I stod i Gellerup-området, ikke? I fra Viby. Viby, det er så ikke helt det samme, jo. Nej. Ja. Men kan I ikke genkendende til noget af det, han anklager? Jeg selv voksede op i nogle af de områder. Jeg voksede op i Trillegården, også derude i 2010. Ja. Men altså, jo, altså, selvfølgelig er der nogle ting, som jeg godt kan forstå, han drager paralleller til. Men jeg synes samtidig lidt, at det føles lidt som en desperat mand, der prøver at der prøver at finde nogle syndebukke for, hvorfor han er blevet, som han er blevet. Og der synes jeg, det er bedre, men altså, vi kommer alle sammen, altså, vi har alle sammen social arv, vi skal løfte, og jeg synes, at man skal drage ind af og tænke, hvad kan jeg gøre for at komme videre herfra, og ikke at give andre skylden. Og jeg tænker, hvis man ikke er blevet til noget, jamen, så er det altså en på ens egen kappe, fordi altså, vi er sgu vores egen lykkes med, og hvis du ikke kan, så kan du ikke, så er det din egen skyld. Jeg synes ikke, man skal begynde at give forældre skylden, og altså, man skal huske på, at ens forældre, når man er, nu er vi jo anden generation, og når man kommer fra første generation, har været igennem så meget, de er jo flygtet igennem altså, ild og vand, ikke? Så synes jeg, det er sådan lidt, det er meget nemt at give dem skylden, og så synes jeg, i stedet for, så skal man sige, jamen, hvad kan jeg gøre for at komme frem, og ikke, det er min forældres skyld, hvorfor jeg er her. Men han siger jo nærmest, at alle er kriminelle i miljøet. Ja. Ikke? Han er jo helt, det er helt sat på spidsen, ja, ja. Ikke? Og han har jo fået dødstrusler, altså seriøse dødstrusler. Klart. Men altså, jeg forstår det godt, fordi altså, man skal jo være sådan lidt, hvad skal man sige, yderliggående for, at man kan skabe noget polemik, og for, at man kan skabe noget drama omkring sig selv og sin digte. Så ja, om det er derfor, det kan jeg ikke sige, men jeg synes også meget af de ting, han siger, de er måske lidt for... Lidt for hardcore. Ja, altså. Mm. Men ja. Altså, som sagt, altså, jeg synes, det er fint, der er nogen, der kommer op med en debat, fordi hvis den debatten ikke kommer, jamen, så bliver der ikke gjort noget ved tingene. Og, lige præcis. Og jeg synes, ja, fordi det er jo ikke sådan, at han lige pludselig er blevet Dansk Folkeparti. Nej, altså, nej. Fordi jeg hørte ham udtale, at han både... hader højrefløjs ekstremisterne, men han hader så sandelig også ekstremisterne inden for det muslimske miljø, eller
indvandrermiljøet. Helt klart. Men altså, det gør vi alle sammen. Jeg skal sige, at vi er alle sammen moderne på det punkt. Vi skal have noget lidt mere letbenet. Ja. Vi har lige talt med Vicky Joe og Mads Vad, som jo danser i Vild med Dans. Vild med Dans, er det noget, I følger med i? Kan I danse? Ja, Samuel kan faktisk godt danse breakdance. Jeg kan slet ikke danse, men jeg vil gerne lære det. Jeg kan kurdisk dans. Kurdisk dans, hvordan er den? Lige nu, jeg har kurdisk dans. Vi kan vise det herinde. Skulderne. Er det med skuldrene? Det er rent skulder. Så hvis der kommer en kurdisk vild med dans, ja, så er det klar. Så er du klar. Altså, det skal jeg til dans snart. Vil Allan Simonsen kunne lære kurdisk dans? Fordi hvis det bare er skuldrene, ikke, så kan han bare stå stille. Ikke? Og... aldrig i livet. Men, vi har stadig at spille fodbold. Og... Men kunne I godt finde på at stille op i et tv-program Vild med Dans for at blive mere kendte i Danmark? Det er da et svært spørgsmål. Hvad skal man sige? Rico kunne godt, tror jeg. Ja, men altså, jeg ved ikke, om for at blive mere kendt, men bare for at prøve noget nyt. Altså, hvis man prøver nogle udfordringer, så tror jeg, det er meget sjovt at prøve at danse og tabe sig lidt og sådan noget. Det er meget sejt. Men at blive mere kendt, det tror jeg, det er derfor, hvis jeg skulle være med i hvert fald. Okay, det er musikken, I skal være kendt for her. Ja, ja, det er musikken, helt klart. Jeg fokuserer meget på nu. Men jeg tror i hvert fald helt klart, at jeg kunne gøre det bedre end Allan Simonsen. Det er sådan. Altså faktisk forleden, da så jeg det første gang. Altså hvad skal man sige, jeg havde set det lidt, men så havde en veninde på sø, hvor hun så forklarer om Allan Simonsen, hvor ringe han var, det var urimeligt, at folk de røger ud, hvor de... Og så jeg så det, og så var det der, hvor jeg virkelig fik virkelig flækker grin, faktisk. Men Allan Simonsen, du er fint nok, der er ikke noget. Men skal han vinde? Altså, han ligger i top 3 blandt bookmakerne til at vinde vildt. Okay. Det gør han faktisk. Men jeg vil sige, en ting er faktisk meget enig med de der, men jeg ved, der var den udtalelse, at det er også et underholdningsprogram, skal man også huske. Altså, du ved, hvis folk føler sig underholdt af ham, så stemmer de ham sgu videre. Så kan der ikke noget at gøre. Altså, sådan er det bare. Om han skal vinde, hvis han kunne vinde, så vil det virkelig være grinende. Så han vinder på underholdningsværdien. Ja, lige præcis. Så får han 5 stemmer for os i dag. Ja, lige præcis. Nå, men tusind tak, fordi I gad at kigge forbi. Det var super hyggeligt. Selv tak. Tusind tak. Lee Diné, her fra Aarhus. Kæmpe hit i Mellemøsten, så hvis du skal på ferie dernede et eller andet sted, så kan det godt være, at man kommer til at høre jer i radioen eller se en musikvideo. Men ja. 100%. Ja, ikke? Klart. Held og lykke og god vind fremover, ikke? Ja. Tusind tak. Jo, tak. Og vi lægger selvfølgelig billeder op af girafferne her, så du kan se dem på vores Facebook-side. Nu spiller vi R.E.